kan danse under vand, uden at blive våd, er gået på grund. Morten Østergaard? Nej, det er helt udelukket. Er hvorfor? Det, vi men der er du meget kategorisk. Ja. Du har været med i Radikal Ungdom en gang jo. Ja, men det var derfor ved jeg jo også, at det er helt udelukket, kan okay, man sige. Ikke? Ja. Men altså, nej, jeg ved også, at det er et dumt spørgsmål. Det, men det er bare. Nå, men der er mange grunde, men altså bare hans personlige kvaliteter, eller negative personlige kvaliteter i sig selv. Altså, jeg synes ikke, han er et behageligt menneske. Sådan en som Morten Østergaard, ham har jeg jo ikke vidst noget om før, for ganske nylig i virkeligheden. Jeg har vidst, at jeg ikke var enig med ham. Det er ja, det. Men der kan man sige, der afbrød han jo mig og sagde noget med en koran, som ikke havde noget som helst med noget at gøre. Nej, det var også noget fjollet gjort. Og det, men det var det eneste. Og det, som så skete, var at han lagde simpelthen en grafik ud, hvor jeg sagde det, jeg sagde, så sagde han det, han sagde, og så lagde han det sidste billede ud, hvor jeg står og ser ud, som om, at jeg ikke har noget at sige. Altså på nettet efterfølgende? På nettet efterfølgende. Ja. Men det var jo ikke det, der skete. Det, der skete, bare var, at jeg tog mikrofonen og sagde, det har da ikke relevans for noget, det du siger. Så det der med... Nå, det er du fuldstændig ret i. Ikke? Og der må jeg bare sige, man kan godt fremhæve en anden, for ligesom at lave kontrol, fordi jeg synes, det er så... Altså, det er jo fair nok, han er uenig, og det skal han have lov til at være. Men de der løgnagtige ting, hvor han laver en grafik bagefter, som om jeg ikke svarede på det, det gjorde jeg jo. Det synes jeg er ærgerligt. Jeg synes, det er ærgerligt, at han afsporer debatten. Hvorimod, og han hilste jo heller ikke på mig, men han har aldrig hilst på mig, så det er, hvad det er. Ja, nej, men skal du have statsminister? Og jeg lovede aldrig til at tale om det der lillebælse ting. Det er det. Sinvis har jeg mere respekt for Signe Stampe, end jeg har for Morten Østergaard. Fordi Signe Stampe tror rent faktisk ret meget på det, hun lukker ud. Hvorimod Morten Østergaard bare interesseret i at få ministerpension og køre med klatten. Så der kan man sige, at Morten Østergaard og Pernille Skipper er ligesom i én båd. Og Signe Stampe, og hvem kunne jeg ellers nævne, men altså der er jo andre, er en anden. Ikke? Nu er der jo først, nu vi taler om at komme på Hansen Ø, så er der jo også det her med Svend Mor Lillebælt. Så der er jo flere ting, som jeg skal, ikke? Fordi det skal du. Du skal svømme, hvis du kommer ind. Og lige nu ser det ud, som om du kommer ind, jo. Nej, opstillingsbrættet. Ja. Så jeg har tænkt mig at svømme inden valget. Men hvor har du tænkt dig at svømme fra? Fordi er du klar over, hvor meget strøm der er? Ja, det er jeg. Det er jo... Men der var ikke nogen, der sagde, at det skulle være nemt. Nej. Jeg siger heller ikke, at jeg ikke tror på, at du kan. Jeg siger bare, at det er altså Morten Østergaard. Han svømmede til Lindholm. Og det var den nemme. Ja, det kan alle gøre. Ja. Men det her, der taler vi jo altså om... Nej, det kan alle gøre. Vandtemperaturerne ved Lindholm er meget høje. Hvis du har en tørpakke, så kan du drive det over. Ja, det er, og der går til anker. Ja, fair nok. Men du har jo et skilligt knopstrøm.
og du skal jo regne med en gigantisk afdrift. Altså, man havner ikke lige over, uanset. Nej. Det kan man ikke gøre med strømmen. Og hvad er der i flugtlinjen? Der er jo ikke andet end 800 meter. Ja. Men det giver meget mere. Præcis, så du kan jo godt se frem til en svømmetur på 3-4 kilometer. Jeg kommer til at have en våddragt på, og nogle finner, og en svømmemaske og snorkel, og så svømmer jeg. Okay. Rasmus, hør men her. Det kan blive din månelanding, fordi der må ikke ske det, at der går konspirationsteorier i den efterfølgende om du nogensinde tog den tur eller ej. Eller var det Martin? Eller var det Verine Martin, eller hvem var det? Eller var det om natten og sådan noget? Du ved, kan du følge mig? Hopper du i vandet, uden nogen ved noget af det? Spacerer. Med Martin. Og våddragt. Og også en dykkerbøje også med dykkerflæk. Ja. Godt valg. Godt valg. Og så og en føgebåd, ligger du. Ja, er det crawl, eller kører du? Hvad kører du? Jeg tror bare, at jeg har mine hænder lige ud, og så padler jeg med svømmefødderne. Mm-hmm. Har du monofin, eller kører du dule? Ej, så er dule. Ja, tak. Men hvorom alting er, speedo, ikke speedo indunder? Det tror jeg. Speedos indunder, ikke speedos? Hvad Rasmus har indunder, det er Rasmus. Altså, jeg kommer ikke til at være nøgen ind under min våddragt. Et eller andet sted. Inderst inden er man. Altså, nu tænk på. Nøgen, gåsefedt, neoprendragt. Jeg har jo... jeg har nu, jeg det gik for gammel speedos, og det er fordi, jeg har jo dykket rundvandsrugby i 7 år, og der bruger man jo speedos. Og man bruger også i øvrigt en skridtbeskytter ind under speedosene, fordi hvis man får sådan et slag, som nemt kan ske, når man kæmper på 4 meters dybde med andre om en bold, så er det godt lidt ondt. Min kone gik til undervandsrugby i 4 år også. Jeg kommer til at have et bælte. Det er ham, der skal udenom. Ja. Når der er et dykkerfag, så skal han skyde udenom mig. Ja, det er det dykkerfag. Det er derfor dykkerfag er godt. Men der kommer en eller anden stiv russer på et eller andet kargoski. Ja. De er ret ofte i vores farvand. Men det vil man nok kunne se i forvejen. Ja, og det er der jo en følgebåd. Men har du et bælte, og så har den en snor på 3-4 meter, og så dykkerfladet på bøjen. Altså, nu kæft, hvor jeg godt se den svømning. Især når du kommer i land. Ja, må vi ikke komme over og se det, Rasmus? Men hvis du har undervandsrugby-erfaring, så tror jeg måske på det. Men du er ikke urolig rent træningsmæssigt, om du er klar til det, for det er muligvis 3 kilometer svømning i koldt saltvand. Jeg vil ikke kalde det urolig, men jeg er uafklaret i forhold til, hvad succesmulighederne er. Og hvad gør du, hvis du ligger midt ud i sejlretten og kan mærke, at jeg kan ikke? Så er der jo en stige på følgebåden. Jamen, hvad betyder for dig symbolikken i det, Rasmus? Altså, det kan jeg slet ikke. Altså, hør nu her. Det eneste... Det vil sige, du skal over det eneste, der kommer til at forhindre mig i at komme over bæltet, det er, hvis jeg får kram. Ja, og det kan ske. Og det kan ske. Og der er jo ikke så meget at gøre. Men hvis det ikke sker, og jeg bare bliver træt, så må man bare bide sure æble og fortsætte. Og det var sådan set også det, jeg tænkte, da jeg gik den sidste nat op ad Kilimanjaro. At det var ikke... Har du været på Kilimanjaro? Ja, jeg ved jo ikke, hvad der sker, fordi som sagt, får jeg krampe, så er det et problem. Og i øvrigt, jeg er jo ikke trænet i at svømme i strøm. Det er jeg ikke trænet i. Det er det. Det er jeg ikke trænet i. Nej. Det har jeg stort set aldrig gjort i mit liv. Nej. Så det er jo en helt ubekendt faktor. Jeg er trænet i at dykke ned på 5 meters dybde og holde vejret, mens jeg slår som en bold med andre, som er meget stærke og snydige og adrette. Det er jeg trænet. Ja. Jeg har... At der er jo svømning over Lillebælt. Ja, I vil gerne inviteres. Jeg vil. Hvor meget varsel vil I have? Jamen altså... Jamen, skal du komme over, Sjælland? Jeg er Jelling. Svømmer du? Jeg er Jelling hele weekend. Så jeg er i nærmest. Svømmer du fra Jylland eller fra Fyn? Hvor er du på strømforhold? Jamen, det er jo alt, hvad tid på dagen. Nemlig, og det ved vi ikke, før vi er der. Modtaget, okay. Du jamen, vanger. Så 2 timer, det skulle være nok. Så skal vi nok være der. Men tilbage til Lillebælt. Du har fuldstændig ret. Ja. Hvad er planen? Jamen, planen er, at på et eller andet tidspunkt før... Jamen, et eller andet tidspunkt, det er jo snart for fanden. Det her er det 29. Om et eller andet, et eller andet hemmeligt tidspunkt før. Du må ikke gøre det om natten. Skifttrafikken, det er et helvede. Ja, okay, men det, jeg siger ikke, om det er natten eller dag, eller hvad det er. Okay. Nu er der ikke så meget mørke længere, fordi vi har jo de lyseste overhovedet. Jeg tænker ved, at der gør det ikke om natten. Men det har jeg noteret dig, dit ønske. Men sådan her er det. Vi kan jo ikke invitere pressen, fordi hvad nej, nu... Nej, men det skal dokumenteres på en det bliver det. Og så forhåbentlig den unge, virile Martin Christensen svømmer med mig. Men det er ikke noget med, så har han dragt, der ligner din, og så er det virkelig ham, der svømmer? Nej, altså det kommer ikke til at ske. Jeg går meget op i, at folk kan stole på, og når jeg lover noget, så gør jeg det. Det er det, der er så vigtigt. Fordi falder den der, så falder den over det hele. Man kan sige, der er jo ikke nogen garanti for, at jeg kan gennemføre, for hvis jeg får krampe i vandet, så er det sgu skidt. Men vandet er faktisk ikke andet end 16 grader. Men... Hvad så? Det, der skete nu, det var, at da jeg skulle tage min inden svømmefod af, ikke? Så fik jeg den krampe i lægmusklen, som jeg ikke har haft på noget tidspunkt, da jeg svømmede over. Men den har jeg så nu 2 meter fra bredden. Og det er ikke så sjovt. Men så kan jeg jo med armkraft bevæge mig det sidste stykke ind. Så det gør jeg så.
For ikke... Nej, nej, jeg behøver ikke noget hjælp, du. For ikke... At der skal være nogen som helst tvivl om, at jeg har svømmet over Lillebælt, så vil jeg nu bevæge mig op på land. Og jeg venter bare lige på, at min krampe den fortænger sig, fordi det kunne være rart. Jeg vil sige, at jeg havde ikke planlagt, at mine sidste 5 meter skulle være så ufaldigt smertefulde. Men det er jo typisk, når man mindst venter det, at krampen kan komme. Så det er jo bare ærgerligt. Lige her. Jeg fik taget 2 forskellige størrelser finder på, og min venstre fod, som er 42-43, den startede med at gøre ondt, da jeg kun havde svømmet i cirka 2 minutter. Og så har den smertet hele vejen igennem. Og det er ikke så godt, så det er den, jeg tog af først. Hvilket så... Ej, der er en sød andrik der. Hvilket så medvirkede til, at jeg nu fik krampe i den lægmuskel. Men det gør sådan set ikke så meget, fordi jeg er jo kommet over. Så. Kom der. Og så går dalernes lys de sidste 2 meter ind på Fyn. Og jeg lovede jo, jeg gav det højtidelige løfte i sidste år, i maj. Slutningen af maj. At hvis vi inden for et år, stramt kurs inden for et år, fik 20.000 vælgererklæringer, så ville jeg svømme over Lillebælt. Og her, den 31. maj 2019, cirka klokken 8 om morgenen, der har jeg nu fuldført og indfriet det løfte, som jeg gav. Og grunden til, at det ikke skete tidligere, det var, at det krævede noget planlægning, både tidsmæssigt og hemmeligholdelsesmæssigt osv. Nu har jeg altså gjort det. Og bare for, at der ikke skal opstå vanvittige konspirationsteorier, så er det sådan, at en journalist, der hedder Asger, eller ingen journalist, en fotograf, der hedder Asger fra Berlingske Tidende. Det medie, som jeg har sagt, at jeg ikke udsender mig til de næste 10 år, han har været med. Det er fordi, det er medie, der har løjet allermest om mig. Og lavet allermest fake news. Og virkelig, hvad kalder det, nassepressen. Ja. Der synes jeg, at hvis man har en fotograf med fra Berlingske Tidende, så har man i hvert fald valgt dem, der er allermest sure på en, har allermest mod en, ledet af nyhedschefen Simon Andersen, den kendte kommunist, som også var efter mig på 24-7 med løgnhistorier, eller i hvert fald med diverse ævl. Så ham, han fik lov til at dokumentere det, og så også Anders Breinholt og Anders Lund Madsen, to kendte venstreorienterede journalister og mediefolk, de fik også lov til at dække det. Sådan, at der er uafhængige vidner i den grad. Og så vil jeg bare sige en enkelt ting her, jeg vil faktisk sige flere ting. Når vi nu lige er i gang. Stram kurs er det parti, jeg alle, der stiller op, der vil handicappet det allerbedst. Vi tager afstand fra, at handicappet skal være andet end helt almindelige borgere, som bliver behandlet så pænt og respektfuldt. Men de skal selvfølgelig ekstra hjælp i det omfang, deres handicap giver behov for det, og den hjælp synes jeg ikke, de får i dag. Så derfor ønsker vi at bruge flere penge på, at danske handicappede danskere får det godt. Det er vores politik. Jeg sagde noget, som kunne fejlfortolkes til 4 specifikke kriminelle autonome i Aalborg. Det var dem, jeg for sjov sagde, skulle i en lejr, fordi jeg mente, de var svagt begavet, men det var en sarkastisk kommentar til dem. Så det har ikke noget med handicappolitik at gøre. Vi er det parti, der er mest progressive og imødekommende og vil bevilge flest penge til handicappede. Jeg har sagt desuden, ikke nødvendigvis handicappede, men psykisk syge, at der skal man allokere 1 milliard ekstra om året de næste 5 år
så vi får flere varme hænder i psykiatrien, og vi får flere sengepladser. Fordi som det er nu, så bliver syge udskrevet, før de er raske, fordi der kommer nogen ind, der er mere psykisk syge. Meningen er, at man først skal udskrives for psykiatrisk sengeafsnit, når man er rask, ikke når man bare er mindre syg end nogen andre. Så det er også vores politik. Og så omkring, jamen altså, der er jo så mange løgnhistorier i omløb. Det vil bare sige, jeg tager klart afstand på den stærkest mulige måde fra nazisme, fra Adolf Hitler og fra det tredje rige. Var Hitler vegetar? Ja. Kan det være godt at være vegetar? Ja. Betyder det, at alle vegetarer er nazister? Nej. Betyder det, at fordi Hitler han tog bukser på og ikke rendte rundt nøgen, så må man ikke sige, at det var fornuftigt, at han havde bukser på? Heller ikke. Man må godt sige, at det var fornuftigt, at Hitler havde bukser på, og muligvis fornuftigt, at han var vegetar. Det betyder ikke, at man billiger nazismen. Vi tager stærkest muligt afstand fra nazismen. Vi tager stærkest muligt afstand fra Adolf Hitler, og hvis der er nogen som helst, der associeres med os overhovedet, der har noget med nazisme at gøre, så er det ud. Det er et krav i vores vedtægter, at man ikke må være eller have været nazist, eller kommunist, eller muslim, eller fascist, eller racist, fordi de her voldelige ideologier vil vi ikke have. Så hvis vi opdager det, så har folk jo reelt aldrig været medlemmer, fordi det er ikke et gyldigt medlemskab, hvis man er omfattet af undtagelsesgrundene. Så ryger man ud. Hvis man hjælper os, så ryger man også væk. Vi vil da ikke hjælpe ikke-medlemmer, som er i de der kategorier. Så klart kan det siges, og der er ikke nogen svinger i valg, som det angår. Jeg vil nu tage til Hjallerup Marked i Nordjylland, og så håber jeg, at vi ses der, eller klokken 18 på, i Flakhaven i Odense i dag, eller i dag fredag, eller klokken 19 på Bøgetorvet i dag i Voldemose, eller i morgen klokken 20 på Rådhuspladsen i København, hvor vi brænder Koranen, eller tilbereder noget med Koranen. Det er lidt uklart. Det kan være, at vi tilbereder noget svinekød med Koranen. Mens at muslimerne fejrer Eid, eller hvad det hedder. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det er sådan en tåbelig ting. Men vi har altså tænkt os at brænde lidt Koran i mellemtiden på Rådhuspladsen. Jeg håber, I vil give os en stemme til valget den 5. juni. Jeg synes, at jeg, uanset hvad man mener med en politik, er en meget mere ærlig og reel politiker end nogle af de andre. Det må jeg sige, fordi jeg siger, hvad jeg synes, det er rigtigt for Danmark, uanset hvad meningsmålinger og spindoktorer siger. Nu har jeg altså ikke nogen spindoktor. Sådan er det. Jeg synes, at I skal stemme på mig og på Stram Kurs. Hvis I er trætte af, at Danmark, hvis I er trætte af som danskere, at Danmark bliver overtaget af islam, og folk, der bare kommer og nasser, uanset om de er muslimer eller ej, i øvrigt, selvom mange muslimer gør det. Og så vil vi starte hjemsendelserne. Det er vi det eneste parti, der overhovedet vil. Altså alle de andre partier, de taler om, at når muslimer eller andre fremmede har dræbt eller voldtaget danskere, så skal de sendes hjem. Vi siger, at de skal sendes hjem, før de har dræbt eller voldtaget danskere. Så giv os jeres stemme den 5. juni, og så vil I have hjulpet os på vejen mod vores endelige nå, som jeg nu vil minde om med at vise V-tegnet og ytre. Under isen den smelter, og syndfloden kommer. Find en planke og svøm for dit liv. Hvad skal tårer gøre godt for? Det er bare mere vand. Du kan lige så godt stoppe med at pive. Og for det er som det er, som det er. Og mest en del så hende der for tun er sgu lidt af en mær. Det må tage som det kommer. Du får ikke en ommer. Det er en lektie du bare må lære. Ja, det er som det er, som det er. Skål! Og ved du hvad, så lad os lige få en opstrammer. Bare en halv tone. Jeg er med på, at livet er hårdt og besværligt. Men hvem fanden har sagt, det skulle være nemt? Uanset hvad du døjer med lige her og nu, husk om 100 år, så er det glemt. For det er som det er, som det er.